hus. Vi kender ballet på de skrå brædder, men i aften er der verdenspremiere på verdens første ubådsballet. Vi kender den her form for ballet, den klassiske, som bliver danset på f.eks. Det Kongelige Teater. Men lige nu, her i aften, ja, der ser sådan her ud i Københavns Havn. Det er balletdansere ude i det fri, men ikke bare i det fri, faktisk i det bølgende blå. Og Christine Krabsen, er balletdanserne klar til at lægge fra kaj? Lige nu er balletdanserne ved at prøve de sidste dansetrin af her på ubåden i Københavns Havn. Det er verdenspremiere, der skal danses ballet på en ubåd i aften. Men danserne de må altså lige væbne sig lidt med tålmodighed, fordi mørket skal først falde helt på, før det hele kan gå i gang. Og det er simpelthen fordi rammen det er lidt mørket, fordi der, som man kan se, er ild og lys med i den her forestilling. Men lad os lige se, hvordan det så ud forleden aften, da der var generalprøve. Et levende billedteater, et kunstværk på en ubåd, en 800 meter lang kunstkaravane i Københavns Havn. Jeg mødte hr. Peter Madsen, der bygger sin egen ubåd for et par år siden, og da jeg så hans ubåd, så tænkte jeg, den bliver vi nødt til at danse på. Og det var Peter helt med på. Balletforestillingen eller kunstværket indeholder både dansere og akrobater. Jeg synes jo, det er fantastisk smukt at se de her ubåde flyde ind gennem havnen med dansere på. Og de går ind og ud af vandet, så nogle gange ser det ud som om, at danserne bare står på vandet og står og danser midt ude i ingenting. Ja, det er en helt anden måde at opleve dans på. Og publikum, ja, de skal bare nyde forestillingen og lade billederne flyde forbi. Det handler om at opleve byen på en anden måde. Vi skaber nogle billeder ude i havnebassinet i Københavns Havn og sender nogle ting derud, som man ellers aldrig vil se. Ja, når mørket det falder på, så forsvinder ubåden altså herned igennem Københavns Havn. Ubåden den kommer blandt andet forbi Den Sorte Diamant og det nye skuespilhus, så det bliver spændende at se. Malou, hvordan er det at danse på sådan en ubåd? Jeg ved, at det er dig, der blandt andet skal ud og danse. Altså, det er en enormt stor følelse af frihed, ikke? Altså, man er midt ude på vandet og føler, at man der egentlig ikke er nogen rammer, men samtidig så kræver det enormt meget præcision, fordi at man har vandet, der sejler en vej, ubåden den anden vej, og man har både op og ned, og altså, der er alle bevægelser i, så det kræver enormt meget kropskontrol, men det er frihed. Og så skal jeg lige høre, jeg ved jo, at ubåden på et tidspunkt faktisk går under vand. Hvad gør I så? Så kravler vi op på tårnet. Altså, der er 2 forskellige niveauer. Altså, den sejler helt under. Når den sejler helt under, så er vi oppe på tårnet. Og der kan vi så nogenlunde, der holder vi ret meget fast. Og når den kun synker lidt, så kan vi stadigvæk stå på den, og så kan vi faktisk få ubåden til at gynge. Så hvis vi går ud på den ene side, så vipper den under. Hvis vi går ud på den anden side, så kan vi næsten bruge den som en vippe. Så det er et enormt dejligt legetøj. Tusind tak skal du have.